hans navn. Han var fuld af pep, for han kunne gå, og han fandt hurtigt til København. Han åbnede en brillebutik, og så gik det, som det nu gør. At Bølle købte stille for dyrt, og så blev han investeringsekspert. Han er vores allesammens bøllemis, bøllemis, bøllemis. Ekspert jo det er penge og tøj. Han er stand på kippers, på kager og mere. Men i dag, der er han min ven. For Bøllemis, han siger Bøllemis, Bøllemis. Manden her er vanvittigt god. Men når først du siger Bølle, så må du også sige, at det er den, der kan sælge sko.